der er mange spændende leverandører herude, og der er også en del af vores leverandører. Nu kommer jeg fra Dubex, som jo er partner på en del af de producenter, der er med. Jeg synes, det er dejligt at komme ud af netværket med producenter, men jeg synes også, der er nogle rigtig gode slutkunder med i dag, som jeg glæder mig til at med og få en rigtig god snak. Inspiration omkring Checkpoints produkter. Det er hurtig tilgang til at få sådan essensen af, hvad der er kommet frem på sidste kvartal, 6 måneder. Og så er det jo mulighed for at netværke med kollegaer på branchen. Det vil sige, det er de tre ting, jeg nok tager med. Så var jeg inde og se Tripwire's oplæg, og det synes jeg også var rigtig godt, fordi der var ikke så meget fokus på deres produkt, og ikke så meget push i forhold til det. Der var en masse sådan lidt overordnede tanker, som jo, så bagefter selvfølgelig motiverer det, de sælger, men jeg synes, jeg kunne tage meget mere med derfra, sådan i sådan mere generelt perspektiv. Der er en af vores producenter, som jeg meget gerne vil høre, som er det nyeste på. Og så har jeg nogle kunder, som jeg også gerne vil have med rundt til nogle af klasserne. Og ligesom hører deres input til, hvad det er, producenterne fortæller.